redegøre kort for formålet med proteinsyntesen. Formålet med det er at aflæse og oversætte de gener, som er i vores arvemateriale, til de proteiner, kroppen bruges. Den kan deles op i to dele, transkriptionen og translationen. Transkriptionen foregår i cellerne, hvor translationen foregår i ribosomerne. Forklar, hvilke funktioner proteinsyntesen har for cellerne. Proteinsyntesen er afgørende for funktionen af celler, fordi det er den, som laver proteinerne, som er vigtige i cellens proces. Proteiner er byggestenene for enzymer, antistoffer, hormoner og cellestrukturen. Brug figur 1 til at forklare, hvad der sker i de forskellige dele af proteinsyntesen, og hvordan DNA'et bliver til proteinen. Den blå masse er RNA-polymerasen. Det er det første trin i proteinsyntesen, og det kaldes transkriptionen. Her sker det, at der arvemateriale bliver aflæst og kopieret over til et bestemt enzym, RNA-polymerasen. Det starter med, at den dobbeltstrengede DNA splittes op, hvor der placeres et bestemt gen. Det kaldes et codon-gen, og det er kun på en af de to DNA-strenge. Den nye RNA-streng laves ved, at RNA-polymerasen bevæger sig langs med skabelonstrengen og sætter sig på dens base. Det gør, at der bliver skabt identisk rækkefølge af RNA-strengen, som er kodonet for DNA-strengen. Det er bare, hvor at tyramin er erstattet af uracil. Så der er så translationen. Det foregår i ribosomerne. Dens formål er at få sat genopskriften til proteinet. Det består af de 4 baser A, C, G og U, hvor der er 20 aminosyrer til proteinets opbygning. Strukturen af proteinet er nemlig rækkefølgen af aminosyrer, og det giver den struktur og deres funktion. Translationen begynder med, at RNA'et sættes til et ribosom og går igennem det og bliver først ud af cellens membran. mRNA'ets base bliver aflæst ved tripletter, og det kaldes også codons. Aminosyren sættes sammen, og når det vokses kalder det polypeptidkæder. Efter bliver ribosomet frigivet, og fra polypeptidkæden til RNA'et er sammenhængende mellem aminosyrerne og et bestemt codon. Triplettet, som der er på tRNA'et, bliver kaldt for et antikodon. Hvert tRNA har sit eget antikodon og aminosyre, og de beslutter sig, hvornår det aminosyre kan sætte sig på det voksne polypeptidkæder. tRNA'ets molekyler kan blive genbrugt mange gange, fordi når det er afleveret aminosyren, kommer det ud af cellen igen ved at slippe frit fra sit ribosom. Så forklar figur 2 ved de forskellige typer af mutationer, som figuren viser. Så i den første, så kan vi se, at i den her tavs-mutation, det er en tavs-mutation, fordi der bliver lavet om på basepar med kodonet og koder stadig for det samme aminosyre som før. Så har vi så nummer 3, det er en missense-mutation. De skifter den anden aminosyre med glycinin, og det koder ligesom for et nyt protein. Så har vi så nummer 4, det er en nonsense-mutation, fordi den ikke giver nogen mening, og proteinet bliver kortere, fordi det ligesom fordi der kommer et stopkodon for tidligt på grund af insertion af T og delokation af nukleoder af A. Så kan vi så se, at i nummer 6, det er en deletion af frameshift mutation, fordi strukturen bliver ændret meget. Mutationen har også fjernet et kodon, så alaninen er blevet fjernet fra den aminosyrkæde, der er. Så skal vi se, at nummer 6, det er en insertion, men også en frameshift mutation, fordi at kæden for aminosyre har fået 3 nye basepar på grund af insertion, og det gør, at strukturen ændres meget. Så skal vi se ned i nummer 7. Det er en frameshift mutation og delektion af nukleotid. På strukturen kan man se, at den er forskudt, så der bliver kodet noget helt nyt for hver aminosyre, og det forlænges, fordi der mangler et stopkodon. Og så hernede i nummer 8, det er et frameshift mutation med en insertion af nukleotid. Strukturen er forskudt, og det gør, at næsten alle koderne
at det er næsten alle koder for et nyt aminosyre. Stopkodonet har også rykket sig, så derfor bliver kodonet længere.